varmt velkommen til den her video. Hvis I følger med på de sociale medier, TikTok og Instagram, ved I, at jeg er på Sicilien. Og jeg har valgt at lave det lidt anderledes hernede på Sicilien. Jeg vil lave nogle forskellige slags videoer, så det bliver ikke sådan der overall en hel vlog. Men jeg er hernede nu og tænkte, at det kunne være ret sjovt at finde med en What I Eat in a Day Sicilian Edition. Fordi nu er jeg på ferie, og det er lidt anderledes. Der er en masse is og sodavand og lidt specielle ting i forhold til, hvis jeg var hjemme i Danmark. Jeg tænker, det kunne være en mega hyggelig, sjov video. Vi bor på et mega dejligt hotel. Det er varmt, der er blevet lidt tanned, og alting er super nice. Jeg tænkte, at I skulle med mig ned nu og have morgenmad. Jeg tror, den er lidt i 9, og vi skal ned og spise noget morgenmad. Det er sådan noget buffet. Jeg må være ærlig at sige, at min morgenmad er nærmest helt ens hver morgen. Som I kan se, jeg har fundet bare en fast tallerken. Nu kan I komme med mig ned, og så håber jeg, at I kan lide den her video. Morgenmad, cappuccino, chokoladebuchon, brød med Nutella. Og kiks. Okay, nu har vi fået spist morgenmad. I'm back at the hotel. Nu er det blevet tid til, at vi skal ned til poolen. Og så kan I også lige få lov til at se noget af vores hotel i den her video. Så det bliver også lidt en vlog for i dag. Jeg skal klæde om. Pool outfit. Der er water gym. Jeg tænkte, jeg vil gå hen og købe en cola. Iskold. Super dejligt, og der er stadig disco party i baggrunden. Okay, jeg er kommet tilbage fra poolen. Har bare ligget der hele dagen. Logan sidder herinde og ser film. Men jeg vil vise jer frokosten, vi har lavet her på hotel. Det er lidt tapas, men det er seriøst. Det her nærmest min livret, føler jeg. Vi har nogle forskellige brødmadder. Vi har med ost. Vi har med... Hvad er det? Jeg kan ikke huske, hvad det der hedder, men sådan noget... Så har vi en salami med, og sidst men ikke mindst, så har vi skiver salami. Sammen med det drikker jeg også en cola zero. Og så læser jeg min bog færdig. Jeg har sat mig op i poolen igen for en anden gangsdypper. Vi valgte ikke at tage på stranden i dag, så nu er vi i poolen to gange. Jeg har købt mig en limonade. Lad os smage. Det smager okay. Så har jeg købt mig en is. Og jeg tror, det er den der nøde hasselnødsagtig. Nu er jeg skiftet til late night outfit, og vi skal ud og spise noget aftensmad. Så selvfølgelig kommer I med. Let's go. Starter lige op med en milkshake. Så, jeg fik drukket den her milkshake. Nu skal vi hen og få noget rigtig aftensmål. Klokken er snart 9, så det bliver lidt sent i dag. Så ja. Nu sidder jeg på restauranten og har fået mad, og jeg har bare en helt simpel spaghetti. Tomat-agtig. Smager super lækkert. Vi har spist her mange gange før. Så det her, det er specialty for mig. Så drikker jeg en Sprite og noget vand. Har modtaget en mystisk shot. Nu tager vi tilbage på hotellet, og jeg tager med. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at spise mig i dag. Det får jeg lov at se. Så venner, nu er vi tilbage på hotellet, og vi tager lige op familien og får en lille drink eller sådan noget. Vi skal op og se en bar, der er. Loki is coming. Okay. Ja. Så sidder vi her. Date night på det beautiful hotel. Og jeg har fået en øl, gør lige gang med den, og Loke, han sidder også og drikker.
Logan han har oprettet en Instagram-profil. Nu har vi fået drukket vores aftendrink, kan man sige. Så nu går jeg tilbage på, eller vi går tilbage på hotelværelset, og jeg tror ikke, der kommer til at ske særlig meget med i dag, men ja. Hej alle sammen. Jeg har gjort mig net klar nu. Jeg har skiftet til noget mere behageligt tøj. Jeg kommer ikke til at spise eller drikke andet i dag. Så jeg vil bare slutte af med at sige tusind tak, fordi I så med i den her video. I skal huske at like, og I skal huske at subscribe. Tryk på klokken, alt der. Og så håber jeg, at vi ses i min næste video.